Vi skal se her, hvorledes man dividerer en brøk med et tal. Man dividerer en brøk med et tal ved at gange tallet i nævneren og beholde tælleren. Altså det stik modsatte af at gange et tal med en brøk. Vi har altså brøken b over c, som vi så dividerer med a. Vi skal altså her gange a i nævneren og beholde tælleren. Lad os kigge på et taleksempel. Vi har brøken 2 over 3, som vi dividerer med 4. Ifølge vores regel skal vi gange 4 i nævneren og beholde tælleren. Gør vi det, får vi altså en tæller på 2 og en nævner på 3 gange 4, som er det samme som 2 over 12. Og det kan vi yderligere forkorte ned til 1 over 6.